YouTube, i dag skal mig og Kasper starte vores nye kanal. Det bliver sjovt, alt muligt. Vi laver meget Black Ops, og vi skal spille lidt Black Ops i dag. Og vent, jeg kommer lige igen om 2 sekunder, så kan Kasper lige snakke lidt imens. Hej så, jeg er Kasper. Jeg er medskaber, kan man vel kalde det, af vores YouTube-kanal. Jo, Andreas, ikke? Han lød ikke særlig selvtillid. Han lød ikke som om han havde selvtillid. Hvad? Det lød ikke som om du havde særlig meget selvtillid. Nej, det er lige meget. Nå, Kasper, lad os komme i gang. Skal jeg? Ja. Skal vi spille Party Mix? Ja, vi spiller lidt Party Mix i dag. Eller skal vi ikke bare prøve at spille lidt almindeligt? Jo, vi spiller lidt almindeligt. Ja, super. Og Kasper, vi skal måske lade være med at bande så meget, ikke også? Fordi det lyder ikke særlig pænt. Jo, der er Afrika. Afrika ligger hernede. Kan du redigere det ud? Der ligger Afrika. Hernede ligger Afrika. Nå, vi vil gerne... Hey, great. Selvfølgelig. Snilt. Fuck. Der, prøv at se ham der. Ham deroppe. Ham, det er den øverste. Han er pænt vild. 40 kills. Ja, han har 4017 point. Ja, det er omkring 40 kills. Sådan set. Ja. Men det er sikkert spillet flere runder. Det tror jeg så ikke lige helt. Hvorfor tror du så ikke lige helt det? Yes, han gik ud. Yes! Han er væk. Nu vinder vi det her. Men hvis du banner, kan du så ikke bare redigere det ud? Nej! det var sådan, der kom vildt mange klipper hele vejen igennem. Klip. Ja. Jeg muter lige alle de andre. Okay. Lad os komme i gang. Hvor er du, Kasper? Nå, du er derovre. Jeg muter dem, når vi runden er færdig. Ja, snilt. Okay, så lige til, når du dør. Okay, Kasper. Kom, vi løber højere op. Højere. Heroppe. Ja, yes, jeg er foran dig. Nej, fuck. Nej, vent. Yes. Undskyld. Mit sprog. Undskyld. Det er dig, der siger, at vi ikke skal bande, altså. Okay. Jeg sidder og camper her. Jeg gør det ikke. Yes, jeg fik first blood. Fuck dig. Men nå, body bitch. Det går skide godt. But no still means no. Yes, jeg er død. Why gonna be... der er nogen herovre. Det kan jeg jo lige se. Fordi der er en masse, der dør. Boom. Der var lige en. Hvorfor kaldte det egentlig mistakes were made? Flyt dig. Hvad der? Hvorfor? Fuck! Det er dumt. Yes, jeg fik ham. Pis af. Jeg er bare rimelig overpowered lige nu. Der kommer en bagfra. Måske skulle jeg slukke min mikrofon, Andreas. Jeg bander ret meget, når jeg spiller. Det tror jeg så ikke alligevel. Kom nu! Hvad fanden er det? Fuck, der var han. Pis, der bandede jeg så også lige igen. Hvad laver det her? Vi bander hele tiden, Andreas. Nå, men det er lige meget. Må man egentlig ikke bande, siden det er en dårlig idé, eller hvad? Jeg giver op. What? Hvordan kan han blive ved med at... hvor er han irriterende. Pis noget lort. Kan man sige nu stille? Okay. Der er nogen. Der. Jeg fik en på en eller anden måde. Jeg har ingen idé om hvordan. Nu går det godt, altså. Nu går det godt. To ask you. Pis, jeg døde. Der er en her. Jeg har fundet en. Concussioner. Der er han min. Hvor er han? Der. Ej, hvad? Yes. Søren. Kan man springe der? Ja. Ja, det kunne man godt. Andreas, prøv lige. Man kan faktisk også gå og springe længere. Andreas, prøv lige at komme her. Nej, det tror jeg så ikke alligevel. Bagfra. Hvor? Ja. Pis, jeg røg ned. Jeg døde bare. Pis. Ja, det er ikke død igen. Yes, jeg fik en pis. Ja, jeg fik også assist. Jeg fik bare kill. Der. Hold op. Nej, noget... Numse. Der er nogen over på den anden side, siger det bare lige. Just saying. Der.
Ah, shit. Okay. Stealth. Ah, pis. Ved du? Ej, her er nice hit. Short out. I'm on America. There you go. Jeg Flash. blev vildt Nej! overtaget på Santos. Jeg er også blevet herresyg til at spille det her igen. Altså, Og så er vi skal af. lige, Nice våben. ikke? Det skal jeg have. Det er fucking sejt. Okay, det havde så ikke specielt lang tid. Okay, jeg dækker dig heroppe fra. Det gjorde jeg så ikke meget længere. Kæft, hvor det ikke folk. Men jeg nakkede med Sofie. Den går sådan her. Pis, jeg blev Er stoppet. det der en derovre? Nej, hvor han dum. Det kan ikke kunne se det. Nå, det kunne jeg heller ikke selv. Du så det så ikke lige det der, jeg gjorde dig? Okay, Ja. jeg dækker dig. Måske. Sikkert ikke. Nej, det gjorde du så ikke, nej. Døde du? Ja, Yes. fedt mand. Fedt mand. Spag. Dø nu. Kom nu, spring bil. Spring. Hvor irriterende det der. Hvorfor gider bilen aldrig at springe, når man gerne vil have den til at springe? Kast Sofie, springer. Kapper, skal vi ikke sige, at vi stopper afsnittet hver gang vi har spillet et spil? Et map. Map. Det var det, jeg mente. Nogle gange. Ja. Det kan vi godt. Fordi så bliver det ikke så meget arbejde for mig. Var der dumme? Om jeg gider sgu da ikke bruge så lang tid på at redigere det. Er du klar over, hvor lang tid jeg brugte i forgårs på at redigere en League of Legends video? Jeg brugte måske 2-3 timer på det. Ja, okay, Og jeg er ikke engang Hvad færdig. redigerer du det egentlig med, Andreas? Jeg redigerer det med et eller andet, jeg fandt. Hvad hedder det? Det kan jeg ikke huske. Det er også lige meget. Nå. Lige meget. Fuldstændig ligegyldigt. Dim. Jeg har James en Bond bælte mode. fra vores hold. Jeg har en 9-15, tror jeg. Jeg har så bare ikke fået nogen killstreaks endnu. Nej, det er jeg heller ikke. Jeg synes Det er aldrig. altid. Fuck, jeg er kun 7. Undskyld mit sprog. Igen. Ja, altså nu skal du ikke bande, vel altså. Tino stille. Can I have a daughter for the rest of my life? Say yes, say yes, 'cause I need to know. Og Andreas, jeg hoppede ud fra en hopping, og så skød jeg en med en shotgun, mens jeg var i luften. Nice. Jeg ved det. Der var en lige der. Jeg vil have crossbow. Nej! Yes, jeg blev last killed. Nej, yes, det var Nej, mig. hvor er du dum! Det var Nå. ikke mig. Jeg tænkte bare sådan lige, yes! Jeg blev last killed. Hallo, ham der. Nå, nej, ikke ham der. Men ham der dernede til venstre. Ham kunne jeg have skudt. Havde det der camo også for... Havde det der camo mega nice. Hvordan får man det? Ja, ham der døde. Det Og her jeg er har lige sejt. tabt med 1 point. Ja, det var hernede. Vi kæmpede mod FBI. Det var den dårligste. Tak for natter, mand. Okay. Nå, skal vi spille igen? Ja. Vi tager 2 spil cirka hvert afsnit, fordi jeg glemte at stoppe den nu. Ja. Og så, når den slutter, så... Ja, har du ikke sådan en hotkey, hvor du kan stoppe det på? Jo, Hvad det er gør jeg på 2. Nummer 2. Jeg er bange for, at jeg har slukket det. Okay, det har jeg ikke. Jeg skal måske så lige skifte hotkeyen til en anden, hvis jeg nu kommer til at trykke på den undervejs. Du skal nok bruge F12. Ikke F9, fordi hvis man er inde i spiller bliver inviteret, så F9, så trykker man F9 for at deltage. Ja, det Så ved det godt. Det ved det godt. F12'eren er god. Jeg har rent faktisk aldrig spillet den der slums. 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 Den er sygt dårlig. Okay, jeg kan godt forstå, hvorfor der så var ingen, der votede. Okay, nu bliver jeg overpowered. Også mig. Denne gang vil jeg mindst få en care package. Ja, det vil jeg også. Jeg glæder til Call of Duty Advanced Warfare. Jeg vil have Harrier Airstrike.
I stedet for pick 10 på F's her fra Black Ops, ikke? Ja. Der er der pick 13, ikke? Men for første gang, der kan man vælge at have 0 score streaks. 0. Jeg behøver ikke have nogen. Fordi den her gang, der indgår de i det der pick 13 systemet. Så den har 13 pladser i alt, ikke? Men hvis man vælger 3 score streaks, så tager man 3 pladser for det. Det er så fedt. Så 4 kill. Yes! Yes, jeg fik også assist. På mig igen, altså, jeg er stolt. Jeg er stolt af, at jeg skaber. Tiv stille. Jeg siger det bare. Du er så heldig. Det er bare fordi du har C4. Og jeg er så lav level. Jeg har ikke mere C4, altså. Jeg har brugt det hele. Nå ja, på 1. Jamen, jeg har kun C4. Kikuchi now. Can I have a daughter for the rest of my life? Jeg havde håbet, at vi kom til at spille med Lennart igen. Yes! Ja, der var en, der var sådan Dan Bias kom ned og snakkede om. Det var fordi han stod helt stille. Er du sikker på, at det ikke bare er Lennart med et andet navn? Kan man godt drukne det her? Hvad? Ja, okay, jeg druknede. Kan man? Sej. Nej, det var for sjov. Jo. Jeg fik hovedet under vandet. Jeg kan ikke lide det. Man kan ikke engang lægge sig ned i vand, det synes jeg er lidt dårligt. Nej, det er lidt nede. Så burde man have sådan en maske. Har du egentlig armen af træ? Hvad? Ramme? Har du nogle af dem? Nej. Jeg aner overhovedet ikke, hvad det går ud på. Det er sådan et mest realistiske krigsspil nogensinde. Der var min granat. Men hvis man bliver skudt, ikke, så kan man næsten ikke gå. Det er rigtig besværligt. Fordi det er sygt besværligt at ramme. Det lyder faktisk rimelig nice. Bare sådan... Jamen det er også vildt fedt, og det er vildt realistisk, fordi... Hvor meget koster det? Skyrim, ikke? Ja. Hvor meget koster det? Mapsene er meget større. Der er sådan gigantiske. Der kommer jeg. Der kommer 2. Nej, yes, jeg fik ham. Pis. Nå, men jeg tror det koster på Steam, så fås det nok til... Jeg ved ikke hvor mange dollars. Egentlig så... Eneste spil jeg har ventet på Steam, det lige nu, det er Advanced Warfare. Ja. Shit, hvad er det? Der er et eller andet. Det lyder helt sådan som om der er nogen der er ved at sparke en døren. Bare BOOM! Ja, ikke? Boom. Parkour! Men lyd på spillet, sådan, så det kommer Parkour! Ja, det tror jeg. Parkour! Jeg spiller der var aldrig en. Når jeg skyper, så bliver alt for forvirret. Gør du? Ja. Jeg kunne da håndtere 3 ting. Jeg kunne da håndtere 3 ting. Da det var, jeg kunne håndtere musik, lyd og dig der snakkede imens. Og det er altså et stort problem, når man hører dig snakke. What? Nej, du mener ikke, det var en af de der... Nå, det var bare en... Men, hvad de hedder? Hvad de der hedder? De der små runde, der kan komme op, når man løber tæt på dem. IMS, eller Bouncing Betty. Ja, Bouncing Betty, eller hvad fuck det hedder. Undskyld mit sprog igen. Pis. Det kører for os. Men egentlig, vi kan bare bruge skud, for det er ikke banord. Yes. Ikke kill med, jeg får en carpation først. Det er meget gerne. Yes! Jeg fik en carpage. Ja, fuck. Yes. Yes, jeg fik et kill, men så døde jeg. Okay, jeg går ned og overrasker dem. Kan du ikke som mig og hjælpe mig med at beskytte min carpage? Det tror jeg ikke lige. Det kan du også bare. Ja, hvor mange er det lige hernede? Okay, jeg kommer. Du tager den ikke. Og det er bare Predator. Juhu! Hallo, de er vildt mange deroppe. Okay, hvor er det henne? Hvor er det henne? Ja, deroppe. Nej! Yes! Jeg fik kun 2 kills, desværre. Ja, men jeg fik assist. Så jo tak. What? Nej, hvad er det, de her hedder? Shit. Kære Purge Tunebound. Der er en eller anden, der skyder på mig. Er der ikke altid det? Hahaha. Siger det bare. Bare et spørgsmål. Hvor skal du være foran? Jeg er ikke ond. Nå. Jeg er bare sjov. Sjov, du er rigtig sjov. What? Kom nu. Jeg tænker, jeg har en 1,20 kill death radius.
Jeg aner ikke, hvad det betyder. Jeg har 8 kills. Ja. 12 kills. Ja. Okay, tak fordi du stjal mit kill. Var det mig? Shit. Det der vil jeg gerne lige se en gang til. Fuck, det var sygt det der. Og du ved mig et killcam. Var det bare et vildt killcam? Ja, han kom sådan hoppende, og så skød han mig lige i ansigtet. Der var en. Ja, nogle af killcamsene, de er seje, så dem... Han kom bare hoppende, som om at han havde set mig. Måske han hacker. Han hacker. Yes. Nej! Lige når det er, at jeg har et åbent kill. Yes, vi vandt! Nå, men vi ses YouTube, og tak fordi I så med. Ses. Hej hej.